As bad. Med den snor der. Det er noget, der giver ham op, hvis han får en snor op. Hvad med Palle? Er han blevet passeret så? Ja, det er han. Så nu er han en af vores. Det var dejligt. Palle! Hvad så, Palle? Yeah.
Thank you.
Den der har gul øjne. Skal den slagtes eller et eller andet? Nej, det skal de ikke. Og de får vist lov til at leve lige ud. Så det er heller ikke to bøder for. Hvorfor gør det? Fordi jeg har lidt. Nu gør den ikke. Hvad kan du ikke tåle? Hvad kan du ikke tåle? Alle dem tåle.
Thank you.